Altså. Kom herhen til mig. Hvad sker der? Hva? Er der meget med hundevokser? Det var godt. Yeah. Jeg tror da også, vi har noget sjovt legetøj her, hva? Vi skal være gode med hinanden, ikke også? Hvad er det for nogle store hunde, der kommer til det? Hvad er det for nogle store hunde, der kommer til det? Hvad er det for nogle store hunde, der kommer til det? Det kan man ikke. Nej, hvor er det for nogle hunde? Hallo? Hallo? Der kom London. Hvad så, London? Hvad så, London? Hvad var det for en? Hvad var det for en? Ja? Hvad var det for en? Kommer I ikke herud? Skal du ind til dig selv igen? Hva? Kom herhen. Skal du ikke ind til dig selv? Fordi det ender med, at der er nogen, der begynder at drikke din mælk. Og det er jo ikke de her børn. Vel? Tror du også, at du var en baryler?
Jo, jeg tror da også, det er dig. Kom, Shadia. Et kamera. Et kamera, det er en bølle. Det var godt. Var du en bølle? Ja, du er også en bølle. Det er. Alle de store hunde er nogle bøller. Asha. Åh, her er det farligt med sådan nogle store nye hunde, der kommer ind. Kan du bare råbe den? Ja, du skal bare råbe den. Den skal ikke tro, den kan fange dig. Nej, nej. Det var godt, da. Ja, det var godt, da. Hvor er det varmt? Ja, skal jeg ud igen? Ja, det er også noget værre noget.